Nu vel, Moses. Jeg kender dig. Hvad handler det her egentlig om? Ramses, se. Hvad ser du? Et større Egypten end det, min far regerede over. Det er ikke, hvad jeg ser. Moses, jeg kan ikke ændre, hvad du ser. Jeg må opretholde de gamle traditioner. Jeg bærer vægten af min fars krone. Har du stadig ikke forstået, hvad Seti var? Han var en stor leder. Hans hænder var farvet af tusindvis af børns blod. Slaver! Mit folk! Og jeg kan ikke skjule mig i ørkenen, mens de lider. Under dit åg. Så du er vendt tilbage for at befri dem. Jeg kender ikke denne Gud, og jeg lader ikke dit folk gå. Ramses, vent, du må høre. Jeg vil ikke være det svage led. Meddel dit folk, at fra i dag er deres arbejdsbyrde blevet fordoblet, takket være jeres Gud. Eller er det takket være dig?